Det her, det er direkte sået i de mellemafgrøderne. Altså, hvor mellemafgrøden bliver lagt ned, og så kommer såskærmen i bagefter. Det er meningen, at mellemafgrøden sådan set enten stopper væksten, eller i hvert fald bliver reduceret i vækst, så den senest med udgang af vinteren, så skulle den være frosset af. Vi har jo så forsøgt at smide de bedste mellemafgrøder, vi kunne finde på ind i forsøget. Og det er nogle kendiser, nemlig gul sennep og olierædike. Og så har vi nogle tyske blandinger, som er nogle komplekse blandinger med forskellige arter, som hver især bidrager enten med en kvælstoffiksering eller med en speciel rodudformning, så vi får en frugtbar jord ud af det. Det skal være alexandrinerkløver, lupin, markært, oliehør, olierædike, persisk kløver, nigerfrø, seradel er også den her, sommervikke, solsikke, purpurhavre. Så noget af det her havre, det er faktisk sået. Og så den der foderradis. Det her, det er jo så model 2, kan man sige. Den, den oprindelige VK Dyne, den blev lavet for 15 år siden. Okay, ja. Og dengang var det bare galvaniseret stål. Så, og den her, den er faktisk nærmest fra i år. Ja, okay. Altså, den er helt ny. Altså, den er helt ny, og modellen er også helt ny. De har jo så udviklet sådan en VK Cut, som de kalder den. Og den har det formål, at den skal lægge mellemafgrøden ned. Men alt efter, hvorfor en mellemafgrøde er, så vil man have forskellige vinkel på de her fladjern. Og som man kan se, så er der tre såtanke på den. Ja. Og det er fordi, at man bruger den også meget til blandsæd. Ja, ja. Så kan du styre blandingsforholdet. Ja, okay. Ja. Med individuelle cellehjul i alle tre tanken. Ja, ja. Og den sidste tank, det er jo så til udlæg. Ja. Du kan også vælge at køre, hvad ved jeg, bygge altså, i den forreste, og så er der ikke i sidste. Så er du delt op på rækker. Ja. Og så har du så også mulighed for at justere sådybden, så ærterne kommer dybere ned end byggen, for eksempel. Ja, ja. Vi håber jo, at vi kan passe bedre på næringsstofferne, reducere arbejdsforbruget, og så helst også se en udbyttefremgang i den økologiske vintersæd. For det er jo egentlig der, vi virkelig kan rykke